Jeg kan stadig ikke forstå, at du lader mig bo her. Det er simpelthen ikke noget særligt. Det kan du lige tro, det er! Den her krystaldåb bliver da noget af en fest, hva? Cutie Mark-klubben bliver aldrig den samme igen. Sagde du noget? Det er den eneste måde, vi kan beskytte Equestria mod dragerne på. Ja, de måske får lidt af et chok, når I ser babyen.